og fastholder også det her meget, meget høje pres. Begge hold vil rigtig, rigtig, rigtig gerne kunne dominere også uden bold. Det er godt fundet her. Super position også af Emil Frederiksen at løbe ind i. Han har mulighed for at spille Anders Kåre Jacobsen helt fri. Han kan også gå selv. Frederiksen med en afslutning fuldstændig forladt. Elbæk spejder efter de stærkeste hætter. En af dem er Magda Elende, som kommer her og hætter forbi mål. Mod Silkeborg på standardsituationer. Det er også Magda Elende på sig. Wallis med en fræk indenomsaflevering. Dahl på tværs. Den går forbi første gang og anden omgang. Lykkes det ikke for Klynge. Mpindi. Magdal Hente. Emil Frederiksen. Hvor er det altså godt lavet. Magdal Hente når med hele vejen. Han, hvor han også nævner en midterforsvar. Alexander Busch, som man siger, som er helt ung, som går i skole nu. Endnu et eksempel. Han kommer også til at spille førsteholdsfodbold. Endnu et angreb. Wallis. Jeg skal love for, at Silkeborg-spillerne får plads nu. Der sætter en omstilling i gang med 20 minutter tilbage på Jysk Park. Fortsat 0-0. En lovende omstilling. Eskesen Nord. Silkeborg haster hjem. En god bold til hele vejen over mod Emil Frederiksen. Der kaster sig ind i den. Det var svært at komme til. Den er ikke færdig endnu, den her kamp. Anders Kåre Jacobsen bliver revet i af Brink. Bolden stryger videre til Emil Frederiksen med en chance for at afgøre det. Frederiksen bliver pillet af Nikolaj Larsen. Og så ender det målløst i premieren på Jysk Park for Silkeborg. Sønderjyske Kent Nielsen så det, som han havde lyst til. Offensiv, interessant fodbold, masser af chancer. Og det samme så...